Hej, jeg hedder Andreas, og det her er Den Store Havjagt. Den her flotte blå kutter er et stykke dansk kulturhistorie, når det er bedst. I århundreder har vestkystens fiskere stævnet ud og fanget fisk fra både som den her. Jeg står et sted i vores lille kongerige med et fantastisk vildt hav, og så selvfølgelig den her smukke kutter. I havet lige her fisker kystfiskerne både rødspætte og kulmule. Men der lever også nogle interessante bløddyr i vandet. Hvis jeg siger loligo, sepia og torterodes, ringer det så nogle klokker? Alle tre er 10-armede blæksprutter, som svømmer rundt herude. De er ikke fisk, men beslægtet med snegle og muslinger. Måske har du prøvet at gå en tur langs havet og finde sådan nogle hvide skaller her. Det er skeletter fra sepia-blæksprutten, og jeg ved, at nogen bruger dem som kalktilskud til deres undulater. Smart. De tre arter, loligo, sepia og torterodes, er nogle af de mest almindelige arter i de danske farvande, og de bliver op til 80 cm lange. Men en dag i 1977 sejlede en fiskerbåd ud i farvandet her og fik en meget spektakulær fangst i nettet. En kæmpe blæksprutte på 15 meter. Det sker sjældent, men ja, de kan altså også dukke op i farvandet her. Og de kan faktisk veje op til et ton og blive 20 meter lange. Det her er Tina. Hun er helt speciel. Hun var den ene af to kvindelige fiskere i Danmark, og hun fiskede fra stranden lige her. Men hun måtte desværre stoppe for et år siden, fordi der simpelthen var for få fisk tilbage at fange. Selv om Tina er ret unik i Danmark, så ser det anderledes ud, hvis vi kigger ud i resten af verden. I de asiatiske lande er der mange flere kvindelige fiskere. Og vidste du, at kvinder globalt set faktisk udgør 90% af dem, der sørger for forarbejdningen af dine fisk og skaldyr, så snart de er kommet på land? Over hele kloden er lokale kystfiskere stærkt presset og risikerer at må give op, fordi fiskebestanden ikke fiskes bæredygtigt, men er store udenlandske trawlere, som støvsuger havet for fisk. Vælger vi fisk fra bæredygtige fiskerier, som sikrer sund havnatur og sunde fiskebestande, så kan kuttere som de her også blive en del af vores fremtid. Så er det blevet tid til en kop kaffe og lidt vild havviden. Herude lever en fisk, som godt kan lide at gemme sig bag tangplanter på stenet bund. Den har ekstremt mange kaldenavne. Den kaldes blandt andet for en rundso, en havso, en grøn gris, en kulso, en makkeso og en kvapso. Det sidste øgenavn kommer nok af, at hunden er en del større end hannen, og rent ud sagt bliver umanerlig fed, når hun skal til at gyde. Det er selvfølgelig stenbideren. Den er kendt for sin fine kaviar. Men rent faktisk ved vi ikke, hvordan stenbideren har det. Og så længe vi ikke ved det, er det meget godt med et alternativ. Se her. Det her det er rogn lavet på tang, og det kan du faktisk købe mange steder efterhånden. Nok om tangkaviar. Vil du være med til at passe på havet, så husk, at du kan spørge din fiskehandler, om din fisk er fanget med skånsomme redskaber, ligesom dem de kystnære fiskere bruger. Så gør du nemlig dit for at sikre, at der også er fisk i havet i fremtiden. Til gavn for os, men også de over 800 millioner mennesker på kloden, der lever af fisk eller af at fange, forarbejde og sælge dem. Har du gættet, hvor jeg befinder mig? Hvis svaret er ja, så skynd dig at deltage i konkurrencen.